Jeg hedder Monira, og jeg kommer fra Denmark Somaliland Network. Hvad er det mest interessante, som du har oplevet på konferencen indtil videre? Jeg tror, det mest interessante, jeg har oplevet, er at formå at bruge tidsånden som strategisk ressource. Som det er branding. Branding, hvad det betyder for samfundet lige nu, og hvad det betyder for den unge generation, for eksempel, at mange af de etablerede NGO'er faktisk mangler at promovere lidt sig selv, til at trække flere frivillige og samtidig sprede deres budskab. Det synes jeg var et interessant aspekt, som godt kunne bruge lidt mere opmærksomhed. Ja. Hvad håber du på, at konferencen kan bidrage med til din organisation? Til én organisation? Til din? Til min. Det må være vidensdeling mellem det samarbejde, man indgår med Sydpartneren, og bruge den viden, der bliver produceret af samarbejdet herhjemme i Danmark. For eksempel vores generation opererer rigtig meget i Somaliland, og der er jo rigtig meget viden om Somalia, som man måske kunne bruge til integrationsarbejdet omhandlende Somalia i Danmark. For eksempel er mentaliteten jo meget anderledes dernede. De er jo meget mere progressive og involveret i lokalsamfundet, inden man desværre ser den gennemsnitlige somalier være i Danmark. Så at formå at bruge den viden kunne være rigtig godt.